Hej alle sammen, og velkommen til Bilkas vinafdeling. Jeg hedder Mikkel, og jeg elsker simpelthen vin. I dag skal det handle om økologi. Og hvorfor skal det så det? Jo, fordi faktisk så ser vi en større og større andel af vin, der overgår til at blive økologiske. Her i Bilkas vinafdeling er der faktisk en del gode økologiske vin at hente, og dem skal vi se på i dag. Og den første, den står her. En skøn museerende vin fra Albert i Nøya. Faktisk det første økologisk hus i Spanien, helt tilbage i 70'erne, mener jeg. De laver champagne. Vi må ikke kalde det champagne, men nogle skønne bobler. Vi skal finde vin mere, den er herovre. Kom med. Og vin nummer to er fra huset Castagno. Den er lavet på den drue, der hedder Monastrell. Den er endda også vegansk, så det er både til de økologiske og veganske forbrugere. Han laver fantastiske vine, som også er billige, men de smager godt. Det tager vi senere. Vi skal finde den sidste vin. Den er herovre fra Italien. Yes! Tredje og sidste vin på skafottet i dag er fra Sicilien. Vanita. Eller Vanita, om man vil. Hernede der er masser af sol og sommer. Og det betyder også, at den sidste bud her, der er masser af frugt, der er masser af power på. Tre gode bud. Vi ses så, vi smager sokalen. Tre skønne økologiske vine her, som er skænket, og som vi nu skal smage. Ved I hvad? Vi drikker simpelthen for få bobler, og det er en skam. Og har du lyst til at drikke champagne på en onsdag, men ikke lyst til at give 300 eller 400 kroner flasken, så begynd lige her. Det her er lavet som en champagne. Det ville være en champagne, hvis den var lavet i champagne. Det er det ikke. Det er en spansk cava, lavet på lokale druer, men det er fantastisk. Og så er den økologisk, og det er jo det, det hele drejer sig om. Lad os prøve at dufte og smage på den. Den har brød, den har gær. Og så har den de her dåsepærer, som man kan huske fra sådan en fattigmands frugtsalat. Den er enormt drikkevenlig. Skønne bobler, der indkapsler hele frugten. Og blide bobler, ikke noget, der udtørrer og er træls. Og det er det blødt, og det er venligt. En fantastisk museerende start. Det er økologisk, det er spansk kava, det er gums. Beautiful mountain surrounded. Lake Arancio in the Sambuca di Sicilia. Så er der kommet rødvin i glasset. Og også en økologisk, dog ikke vegansk, det må I lige bage over med. Men lad os prøve at dufte og smage på det. Masser af solbær. Den har noget urtet, noget en frugt og lidt grønt sammen. Selvom det her er en vin, der kommer fra Sicilien, hvor der er notorisk varmt, så kommer de her druer lidt op fra op i højden. Og det kan man godt smage. Det er varmt, og det har også en sødme, men det kommer ikke over. Det er enormt behagelig frugt, sidder virkelig fantastisk i munden. Tanninerne er milde og runde. Det er den blød vin, en behagelig vin, så hvis du bare vil have en rigtig god all-round økologisk vin, så er det her Vanita et virkelig, virkelig godt bud. Det er så flot og vellavet. Sidste økologisk vin i glasset. Der er masser af interessante vinfamilier i Spanien. Det her er en af dem, som jeg synes, der er helt fantastiske. De laver enormt god vin til en virkelig, virkelig skarp pris. De laver også økologisk og vegansk vin, og det er den, vi skal smage nu. Lad os prøve at dufte, hvad det her er for noget. Den har solbær, den har noget grønt og urtet. Meget, meget, meget behagelig i munden. Men hvis du er en af dem, der nogle gange synes, at vinene bliver for søde, at de bliver sådan lidt for slumpet, så prøv det her. Det er stramt, det har syre. På en enormt flot måde, så er det økologisk og vegansk. Prøv det her. Fantastisk flot lavet. Økologi er heldigvis blevet sund fornuft for de fleste. Og når det kommer til vin, så er der masser og masser af skønne økologiske og veganske viner hen i Bilkas vinafdelingen. Så der er ingen grund til at gå til helsekostbutikkerne. Hvad angår mig selv, så ved jeg faktisk ikke, hvad menuen står på derhjemme i dag. Men jeg ved, hvad jeg har lyst til at drikke. Fantastiske bobler, der er endda økologiske fra Albert i Nøya. Kava, når det er allerbedst.